Han, jeg gør jo samme, men jeg ved ikke, hvad han laver. Han er lige her, han er lige her for mig. Du er næsten tage en flasher på mig her. Jeg tror ikke. Jeg kan ikke køre. Han er henne. Der kommer du med torsdag. Han er der. Død, død, død! Nej, han snakker til mig, han snakker til mig der. Kom, ja, kom. Jeg død, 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 død! Okay, super, jeg løber efter ham, mand. Han er død, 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 død. Nice. Vi skal svømme os tilbage til vores base, inden de finder ud af, hvor vi bor.